Velkommen til teori om unghund. Så formålet med hele det her præsentation er at give jer og klæde jer godt på de teoretiske begreber og strategier, vi kommer til at bruge på træningspladsen. Og selvfølgelig meget mere snak om, hvad er det betyder at leve med unghund eller teenager. Selve oplægget kommer til at tage mellem 1,5 til 2 timer. Men derfor jeg anbefaler at måske tage det i små bidder, fordi hele præsentationen bliver tilgængelig til jer i al den tid, vi træner sammen. Og så selvfølgelig jeg sender slidesene til jer. Så tag det i din egen, eller jeres egen tempo. Lad os hoppe i agenda og kigge, hvad er det, vi skal lige snakke om. Så til at starte med et hurtigt intro om mig selv. Vi kigger ind teenage alder. Det hvad er det betyder at være en hund. Træningsfilosofi. Hvordan hun lærer. Hvad er det bedste træningsmetoder. Træning med teenager. Meget mere specifikt. De udfordringer og løsninger vi har. Uønsket adfærd. Golden rule. Det handler mere om frivillig kontakt og hvordan vi får det. Vores egen træningsforløb. Og så lidt hjemmearbejde. For nogle af jer, jeg kan forestille mig, at nogle delene, I har hørt om før, den teori. Og for nogle af jer, det er ret nyt. Alt det, hvad jeg fortæller, det er det, jeg bruger på træningspladsen. Og al den viden, jeg deler med jer, det er forskningsbaseret viden. Der er ikke noget, som jeg har læst på nettet, så jeg sætter lidt på. Nej. Alt det, jeg deler med jer, er baseret på forskningsviden og nogle af de tingene, der er beviser på. Så, og mig. I kan godt høre noget fra min accent. Nej, jeg er ikke fra Danmark. Jeg har boet her i hvert fald nu 13,5 år. Yes. Jeg er gift, bor her midt i Roskilde. Ikke nogen børn, jeg har kun en 4-benet barn, I kan se på billedet. Til dagligdag, jeg har et fuldtidsjob, en anden job som regionschefen, og har haft hunde hele mit liv. Jeg er uddannet instruktør hos hundetræning, det er en 1,5 års forløb. Og lige nu er jeg også under forløb til at blive certificeret med Applied Ethology Family Dog Mediation kurser. Og udover det, så er jeg i gang også med et års forløb også svensker, Working with Challenging Behavior. Så jeg uddanner mig løbende. Og det vil så sige, at alle træningsplaner, de er ikke skrevet i sten. Jeg tilpasser dem til hver enkelte hold, jeg har, til de hunde, jeg har, og den nyeste viden, jeg får lige i mit hoved. Ikke? Primært, jeg træner selv med min cocker på 4 år, spor, svejs, mantrailing, nosework, så alt det næsearbejde, man kan finde, det er det, vi træner, for det er det, han tænder mest på. Og vi deltager til forskellige prøver og konkurrencer, så vi er meget, meget aktive inden for sporarbejde. Min særfokus er jo klart unghunde. Miljøtræning, den forstået på den måde, det er ikke så meget at hoppe på forskellige ting og undersøge forskellige ting i miljø. Det mere er, hvordan kan vi læse vores hund i forskellige miljø og give bedst mulig hjælp at håndtere situationer. Og så det næste er den rigtige hund. Der er noget, som er stadig under opbygning, og det går meget sammen. Altså hånd i hånd med miljø. Så hvorfor unghunde? Lad mig lige starte med en lille video her.
Så måske nogle af jer har set den her video. Den er rimelig gammel. Men den er så morsom, fordi det er netop præcis, hvad der sker med vores unghunde. De vælger miljø, alt hvad der er spændende. Det er den alder, hvor de former deres personlighed, hvor de prøver sig frem. Det er, hvor deres racemæssigt karakter og adfærd kommer også frem. Så jeg synes, den er sindssygt spændende alder, og rigtig, rigtig udfordrende alder, selvfølgelig for både hunden og fører. Og jeg vil gerne bidrage med den viden, jeg har. Jeg vil gerne bidrage med de værktøjer, jeg kan give til alle dem, der bor sammen med en ung hund. Og hvorfor mener jeg, det er vigtigt for mig? Det er fordi, jeg kan se, hvis vi kigger på internat, om det er i udlandet, eller om det er i Danmark, det største andel af de alle hunde, der ender på internat, er faktisk unghunde. Det er mellem 6 måneder til op til 2,5 år. Det er det, hvor vi oftest ser, at unge bliver enten omplaceret eller ender på internat. Jeg har læst en artikel, der er 80% i USA. Det er unghunde, der ender på internat. Et hurtigt historie omkring det. Sidste år, i efteråret, Roskilde Internat. Måske der er nogen af jer har hørt, men der endte en Shar-Pei-hund på 2 år. Han havde 5 forskellige familier i løbet af de der kort 2 år. Og heldigvis, at den 5. og sidste familie besluttede, at i stedet for at aflive ham, fordi der var nogle tanker, at måske han skal bare aflives, men den hund endte op på internat. Og grundet hvorfor han skiftede familier så ofte, var simpelthen, at den unge hund blev beskrevet ulydig, og det var umuligt at bruge sammen. Han var altid ops og reaktiv, og alle de andre betegnelser, vi bruger for at sige, at unge hund er bare irriterende, og vi kan ikke gøre noget ved det. Men det viser sig så, at den Shar-Pei har haft et øjesygdom, der krævede, at han skulle faktisk opereres med det samme. Den sygdom påførte ham utrolig mange smerter. Og her kommer en rigtig, rigtig vigtig point til jer. Al den adfærdsændring, der sker fra det ene dag til den anden, 80% af chancen er, at det skyldes sundhedsmæssige årsager. Hunde, der er i smerte, hunde, der har nogle spændinger i kroppen, ændrer sin adfærd. De viser ikke smerte som sådan, som vi er vant som mennesker. De udtrykker det ikke vokalt, medmindre det er helt galt. De er ret gode til at skjule. Men det er som om, at hunden bliver lidt på en edge hele tiden, og lidt mere reagerende, lidt mere stresset faktisk, og kan slet ikke finde ro. Det skyldes noget med smerter eller sygdom. Så husk det. Et super, super vigtigt point. Ja? Så hvis vi kigger på udviklingsfaser, vi kan se, at den fysiske kønsmodning, den starter mellem 5 til 6 måneder cirka. Det er her, hvor vi siger, okay, min hund blev til en teenager, ikke en hvalpe mere. Den ser jo heller ikke hvalpe ud, den ser voksen ud, og det er en hund, der går igennem rigtig stor mental og fysisk forandring. Det er simpelthen en gående hormonbombe. Og cirka 18 måneder, det er der, hvor der starter noget, vi kalder for en social placering. Det vil så sige, at hunden virkelig prøver sig frem i forskellige miljø og reaktioner i forskellige stimuli kan ændre sig fra det ene dag til den anden. Det er der, hvor hun har ikke behov så meget for sin fører, som han har haft brug for, da han var en hvalp. Det er der, hvor interesse for miljø blev meget større, hvor alt er meget mere spændende end os. Teenagehund, eller den periode, hvor vi kalder, okay, min hund er en teenager, varierer fra race til race, og det varierer faktisk fra størrelsen af hund. Så de store racer, det bliver kønsmoden også ved cirka 2,5-3 år måske.
De mindre racer, de bliver voksen hurtigere. Og hanhunde i forhold til tæver, og så det tager lidt længere tid, det der teenageperioden. Den anden ting, super vigtig for jer at vide, der er noget, vi kalder for en frugtperiode. Den sker cirka 3 gange inden for de første 3 år. Så hver 5 uger, hver 8 uger, det er der, hvor vi henter faktisk vores hvalpe ofteste. Og så den sidste er mellem 6 til 14 måneder. Og den frugtperioden betyder, at en stimuli, som hun har ikke reageret før, lige pludselig, der sker et eller andet, okay, puha, det er farligt. Det kan være en skraldpose for eksempel. I 5 måneder, en hund gik og var fuldstændig ligeglad. I dag, det er lige pludselig det mest skræmmende i hele verden, og reaktioner kommer meget mere kraftige. Det vil så sige, at hun kan starte med at gø, være bank, flygte fra situationen eller den der posen, der er. Så alt det der mærkelige ting, der starter at ske her, når de er teenager. Så hvad betyder det at være en teenager? Ja, så det er en lang periode, op til 2,5 år cirka. Masser af hormoner og masser af forandringer, der sker i vores hund. Og det er netop her, hvor racemæssige træk begynder at træde i karakter. Og det er her, vi skal virkelig huske, hvad er det, min hund blev avlet til? Jamen, har en labrador, så det er sikkert nok her også, hvor han går og starter med at tage tingene og bære i munden, fordi det var vi avlede labrador til, det er at apportere. Så vi skal virkelig huske, at en del af adfærd, som nogle gange vi betragter som et problemadfærd, er en genetisk præprogrammeret adfærd. Det her, hvor vores hund bliver sårbar og forvirret, det er et spøgelsesalder, igen, fra det ene til den anden. Det kan reagere meget, meget kraftigt på et bestemt stimuli. En person, der går med paraply, lige pludselig kan være skræmmende, fordi det er jo ikke så ofte, man ser det, ikke hver dag. Så får vi måske en border collie, der starter at eje en cyklisten. Så det er her, vi får en individ, hvor genetikken kommer frem, og ens personlighed kommer frem. Så unghunde begynder at reagere på livserfaringer. Noget, som måske var ubehageligt i går, det bliver ved med at huske. Lad os nu se, min poten kom i klem mellem dør. Selvfølgelig det er ubehageligt, og lige pludselig bliver jeg bange for dør. Så alle de ting, de små øjeblikke i løbet af dage, kan bygge sig lige pludselig til noget ret stort. Hunde, der ender på internat, som jeg har nævnt lige i starten, og det er her, hvor ikke kun vores hunde, der har brug for tålmodighed for størrelse, men det er også os mennesker, vi har brug for tålmodighed, forstørrelse og redskaber. Det er i teenagealder, vi fortsætter med at bygge relation, så vi fokuserer ikke kun på lydighed, men vi fokuserer primært på relation. Og super vigtigt, unghunde har brug for ro. De har behov for, at det skal ikke ske hele tiden, en hel masse. Voksne hunde sover cirka de der 15 timer om døgn. Det gælder det samme teenage. Teenagehunde, hvis ikke mere faktisk, mellem 15 til 18 timer næsten, fordi de er så meget ops på alle de spændende ting, der sker i miljøet. De har behov for ro, for at kunne for sådan et bearbejde de ting, de har oplevet i løbet af dagen, i løbet af timen derhjemme. Så ro, den er vigtig. Så apropos med stimulation og ro, så hvad er det, vi kan kalde for en under, over og forkert stimulering? Så for lidt mental fysisk stimulering kan fremkalde de zoomies, man kan se jo på social media, de hunde, der bare fiser rundt, ikke? Kravle på væggen adfærd. Men det betyder simpelthen bare, at hunden har en overskudsenergi, der skal bare ud. Og det er ikke kun fysisk del, vi skal afdække, men også mental behov. 5 minutters træning
kan trætte hunden så meget som at gå i 20 minutter. Så husk det. Men for meget stimulering fører til, at hun kan slet ikke slappe af, at hun er i sådan et på tilstand, og muligvis for højt stressniveau. Så det der med stressniveau, adrenalin, det kender I fra menneskeverdenen, er godt. Det er der, hvor vi er virkelig skarp, og vores læring er skarp. Men adrenalin som stresshormon, den forleder vores krop også ret hurtigt. Det, hvad der sker, når vi aktiverer vores hunde konstant, og de har ikke nok ro og pauser, så adrenalin lige pludselig bliver til noget, der er kortisolhormon. Og det er den, der bliver længe i vores kroppen, og det er ikke så nemt for at lede vores kroppen, og den er skadelig. Så det gælder præcis det samme for vores hunde. Vi vil ikke have stresshormoner, der sidder i lang tid. Og hvad er forkert stimulering? Jamen, det er jo en metode, vi vælger med formålet kun at trætte hunden. Så for eksempel, hvis vi kommer ud i have, ude i marken, tager bolden og kaster bare den en halv time frem og tilbage, så kan jeg love jer for, at I får en hund, der er rigtig, rigtig stresset. Det er bare frem og tilbage. Der sker ikke noget i hovedet. Den løber bare. Så leg med bolden, hvis vi bruger den som en belønning, og til at opbygge relation i stedet for motion, det er godt. Det styrker forhold, og det gør vi i begrænset tid. Og netop det her, hvor det bliver kastet i rigtig lang tid, i mange gange i træk, vi ser den ret ofte som et årsag til alle de hunde, der får en problemadfærd, i udtryk, at det der chasing adfærd, for eksempel border collie, der kan ikke lade være med, at man hørte cyklister for eksempel. Ja? Så husk at skabe faste rytmer og rutiner, så den unge hund får hensigtsmæssige vaner. Så vi går en tur, du får både mental og fysisk stimulering, vi kommer hjem, så sker der ikke så meget mere. Der er bare ro og fred, så kan du bearbejde alle de oplevelser, du har lige haft på turen. Ja? Det næste led i en hund være en hund. Så igen, det her jeg snakker lidt mere om, vi skal tænke, faktisk allerede, før vi får en valg, hvad er det for nogle racer, vi ved. Så alle hunderacer skulle jo udføre et bestemt arbejde, da de blev avlet. Jeg lige sætter det på pause, fordi det larmer lidt smule. I de seneste 50 år vil jeg nok se, der er sket et kæmpe stor forandring. Vores hunde bliver arbejdsløse. Hvis I kigger på det billede til højre, der hvor I kan se den der kæde, det er et jagtkæde. Det vil sige alle de delmomenter, der foregår i jagtadfærd. Så forskellige racer blev avlet til at afdække forskellige delmomenter og være eksperter i det. Så hvis vi kigger i midten igen, vi tager lige Labrador, hvor der er den her grab, den der får faste ting og bære tingene, så vi avlede Labrador at tage på jagt, så de bringer lad os sige en du eller en anden for os, men ikke tykker, ikke spiser den, gør ikke noget ved det, men har meget blid greb. Så det der bæreadfærd og have noget i munden, den er jo genetisk programmeret. Den hund, altså Labrador, har ikke noget som sådan kontrol at ikke tage tingene i munden. Det ligger så dybt i den. Så det er jo klart, at derhjemme, hvis den får ikke afdækket det her bærebehov, jamen, så han kan starte med at bære på alle mulige mærkelige og sjove ting. Fjernbetjening, en strømpe, I don't know. Det kan være forskellige ting. Så her kan vi jo udnytte det og træne, okay, ved du hvad? Jeg kan godt lære min hund måske at hente mig en fjernbetjening fra skæng til sofa. Så I får noget gavn ud af det, og så hundens, Labradorens i den her tilfælde, ikke? Det hele den der genetisk behov for at bære tingene bliver afdækket. Og det gælder alle racer. Vi bliver nødt til at kigge, hvad er det for noget,
behov, der er, som skal afdækkes i hverdag. Sådan som at gravhunde. Hvorfor, hvis man har en have, hvorfor ikke lave et bestemt sted i en have, hvor okay, her kan du grave, så vi får afdækket graveadfærd. Alt det med at snuse, det gælder jo alle vores hunde, så snuseadfærd er jo også, der både stimulerer vores hunde, trætter, men det er også en måde for dem at kommunikere i princippet. Så hvis vi for at have vel afbalanceret liv for os, når vi bor sammen med hunden, der er rigtig vigtigt at få afdækket de der genetiske behov, som vores hunde har. Snuse, grave, løbe, nogle racer, bære tingene i munden, hyrde også. I har modtaget fra mig, mener jeg, et værktøj, sådan et pdf, med 3 adfærd. Slikke, tykke og snuse. Det er jo hele sådan et basic adfærd, som vores hunde har behov for at udtrykke, men det er også den adfærd, der dæmper stressniveau. Så det gavner alle. Der er noget, der hedder decompression walks, nederst på slide. Det kan I undersøge selv, men det er simpelthen bare at give et mulighed for vores hund, for måske virkelig lang snor, at de går selv i skov og snuser det, de vil gerne snuse, og går igennem forskellige overflader, hopper over en gren, går lige på et græs og sand, forskellige overflader generelt. Det gør jeg ikke så meget i dybden, men det er i hvert fald en teknik, man kan bruge til hunde, der har det svært ved at faktisk falde til ro. Ja. Det næste del. Jeg synes, det er meget vigtigt for alle os, der bor sammen med hunde, at vi lærer kommunikation. Mennesker er meget verbale. Hunde kommunikerer meget godt igennem deres kropssprog, og det er eksperter i at læse vores kropssprog også. Og al adfærd er bare et udtryk for et behov. Så her, jeg vil gerne gå igennem nogle af kropssprogssignaler, som vores hunde udgiver i de svære situationer. For eksempel der, hvor de har behov for at skabe afstand mellem dem selv, også et bestemt stimuli. Signaler, der er sådan et stige, er hvor kraftige signaler vores hunde viser. De starter med at udvise meget små signaler, og det kan bygge sig op til noget, der er meget kraftigt, og der er ingen tvivl, hvad er mine hunde vil gerne have i den her situation. Så til at starte med, sådan som at gabe, at slikke sig i munden, trække vejret rigtig hurtigt, og så undgå at faktisk bevæge sig fremme, og ignorere et bestemt stimuli i miljøet, er allerede et signal, at der er noget, som hun vil ikke nærme sig imod han. Og det er vigtigt, at vi lige aflæser, og ikke starter med at hive vores hund frem, hvis for eksempel han er meget utryg med den legende barn, der er 10 meter væk fra os. Udover de her signaler, vi kan også se, at der er en hund, der kommer til et mere kraftigt udtryk i sin kropssprog, så starter simpelthen bare at ryste. Kan starte med at stige mod den legende barn, og virkelig hvad der sker. Det kan være en hund, der vil simpelthen løbe modsat retning. Og den aller sidste, så vi får en hund, der starter et gø af barnet. Og alle de her signaler fra sådan som mild som bare gabe, eller faktisk også klør sig, til at gø, er det samme udtryk for det samme behov for at skabe afstand. Det vil så sige, den kommunikation for os, okay, jeg
er meget ukomfortabel at gå frem og nærme mig mod den legende barn. Og hvad der sker, hvis hvordan vi kan håndtere, og hvordan vi kan hjælpe vores hund i de her situationer, hvor de har det svært, fordi vi er deres advokater. De har ikke nogen andre til at hjælpe dem i den bestemte situation, hvor de føler sig utryg. Så til at starte med, hvis vi kigger på det her stressskala, den grønne zone, det er der, hvor vi vil gerne have vores hund hele tiden, hvor de bevæger sig frit, snuser, alt er fint, de reagerer og tjekker ind måske frivilligt med os. Så lige pludselig er der et stimulus, lad os nu se igen, legende barn, og hun bliver lige ops på, stopper op, måske lige snuser i den retning, hvad er det for noget, rimelig afslappet kropssprog, måske øre lidt højt. Vi afventer, og hun kan selv give slip på den stimulus, den legende barn, og så bevæger sig frem, så vi følger bare. Super. Det her, det der at bare, der er et legende barn, den der, sådan at får en information omkring den der stimulus, til at nu det bliver svært, vi har den røde linje her. Og så bevæger vi os til noget kraftigere kropssprog lige pludselig, hvis vores hund starter at tænke, okay, den der barn, den er bare farlig. Han er bare farlig. Hvad sker der her? Så vi har 3 skridt. Den første er den gule zone. Så her vi får en hund, der er meget mere stiv, og virkelig kigger mod den bestemte stimulus, så legende barn, og kan godt give slip, men det tager længere tid. Så her, der kunne være en god idé, at vi hjælper vores hund ved at spørge, Max, er du klar? Skal vi gå videre? Hvis i de første 2 steps, vi ser ikke noget til vores hund, nu starter vi at hjælpe. Så den gule zone her, vi kan bare prøve at kalde, så oftest der er en reaktion, så vi kan bevæge os videre. Hvis vi rammer den orange zone, her vi kan se meget mere tydelig kropssprog, halen høj, meget stiv, og måske hele vægten er på forbenene. Hvordan hun trækker vejret, det kan blive også, at den bliver meget mere kraftig. Her, vi bliver nødt til at hjælpe vores hund på vej væk fra stimulus. Så kald og måske hjælpe at give slip ved hjælp af mad, legetøj, eller hvad det ellers motiverer vores hunde. Ja, og det er ikke sikkert, at i den her situation hun vil spise, men i det mindste, efter et stykke tid, de kan reagere mod mad eller os og bevæge sig væk. Men når vi rammer den røde zone, det her, hvor vi ser god adfærd og virkelig meget kraftig udtryk i hele kropssprog, at det her er farligt, det kan jeg slet ikke rumme. Og normalt i de her røde zoner, den her situation, de spiser ikke noget mad, så det at hun ikke tager med er allerede tegn, at det er over deres normale stressniveau. Det er for svært situation, så her vi bliver nødt til at virkelig få fragtet eller flyttet vores hund væk fra stationen, så vi skal skabe afstand mellem hund og den stimulus, hun reagerer så kraftigt. Ja. Så til højre, I kan se også lidt ekstra signaler, vores hunde udviser netop i de svære situationer. Så det der whale eyes, så kaldte, hvor man kan se virkelig meget hvid omkring øjnene. Oftest det munden lukker sig helt spændt. Det der mundvige, det bliver sådan, meget spændte, og man kan også høre noget knurr, hvis der er, og meget stiv i hele ansigtsudtryk, også krop. Super. Den næste del, det er her, jeg kommer til at snakke mere om træningsfilosofi og typer af læring og træningsmetoder. Så til at starte med, filosofi, det er de 3 kernesten, jeg bygger min hele træning
omkring. Til at starte med, det er lærerdel. Det vil så sige, at det er os, der lærer for hundene om dem. Så alt det, hvad vi lige snakkede om, alle de kropssignaler, hun udviser, det er dem, vi lærer at aflæse. Så i en bestemt situation, kan vi vejlede vores hund, eller hjælpe dem, enten at engagere sig med et bestemt stimulus, eller skabe afstand og forlade situationen. Så det fører os til den nummer 2 step, støtte. Så det er jo vores opgave at prøve at forstå og støtte undervejs. Fordi hvis vi træffer den rigtige beslutning baseret på hundens behov i et bestemt situation, om de vil gerne gå fremme stimulus eller skabe afstand, det er her, vi kan virkelig bygge forhold og tillid. Så hun lærer, okay, prøv lige her, mor eller far har styr på det, og det er der, hvor det trygge sted er. Så jeg følger bare ham eller hende. Og det er også den del, hvor det er mig, der støtter ja. Undervise, så ved læring og anerkendelse, så ved at udføre de første 2 steps, kan vi begynde at lære hund eller træne hund i dens tempo. Så først når vi får afdækket hundens behov, hvor vi forstår, okay, hvad er behov, hvor meget min hund kan rumme nu, så starter vi træning og tilpasser faktisk vores træning også. Så lad os lige kigge ind i typer af læring. Jeg går ikke så meget i dybden, det kan I lige læse, men læring sker hele tiden. Og der er 3 metoder, eller hvordan læring sker. Så for eksempel den første associationslæring. Så hun lærer af 2 hændelser, så 2 sanseindtryk kan og har forbindelse med hinanden. Det er den type af læring, der påvirker vores følelser. Så for eksempel, når vi træner med vores hund, hvis vi bruger belønningsbaseret træning, hvor det hele træning foregår på den positive måde, og det bliver skabt nogle positive oplevelser. Så det var vores hund oplever og lærer, at træne, den er faktisk rigtig, rigtig dejlig. Jeg får nogle gode følelser i min kroppen, og det smitter på selve træning. Så lige pludselig, træningssession bliver associeret med noget positivt, positive følelser. Nummer 2 type er tilvænning eller habituering, og her hunden skal gradvist opleve forskellige miljøsituationer. Og vi øger sværhedsgrad meget, meget roligt. Nu jeg tog det der eksempel med en valp, men har ofte der sagt, at når de er valpe, de skal opleve helt vilde masser. De skal opleve en del, men de behøver ikke at opleve og udsættes for alt på en gang. Så det der gradvis oplevelse af forskellige miljøer og forskellige stimuli, er meget sundere måde at lære vores hunde. Det er den type faktisk af læring er brugt til, når vi har for eksempel en hund, der er bange for et bestemt ting, for eksempel en bil. Så vi bruger denne type af læring for at påvirke den følelse, der er, hvor vi øger sværhedsgrad meget, meget stille og roligt og trinvis. Og den sidste læring, det er jo gennem erfaring, og det kan ske på 3 forskellige måder. Den første er, at hunden kan få noget behageligt, eller miste noget behageligt. Så her, vi bruger for eksempel mad, så vi belønner vores hund at udføre et kommando, eller udføre et adfærd på et bestemt signal. For eksempel sit, og så mad. Så hun har udført et adfærd, som fører til noget behageligt. Reagerer ikke hunden på sit, jamen så de får ikke noget mad. Det er det, der handler om. Nummer 2, hun kan opleve noget ubehageligt, eller slippe for noget ubehageligt. Så det er mere strafbaseret træning. Jeg siger sit, min hund sætter sig ikke, jeg slår hunden. Ja, så de har lært, at det er et ikke høre efter, fører til, at jeg bliver straffet. Der bliver påført noget smerte. Ja. Og nummer 3, det skal ikke noget.
Du har ikke sat sig? Ja, men så sker der ikke noget. Måske træningssessionen er slut. Det er det. Ja. Så vi kigger meget mere ind læring via erfaring, fordi det er det, vi bruger på selve træningsplads, på træningsbanen. Så lærer hun mere ved belønning, når de får noget behageligt, som for eksempel lege eller med, eller ved straf slippe for noget ubehageligt, så slår. Konsekvenser styrer hyppighed og adfærd. Det er super vigtigt at huske, fordi påfører vi noget ubehag for vores hund. Næste gang, i stedet for at de udfører adfærd, de kan blive fuldstændig passiv. De kan prøve at flygte fra træningsplads, fordi det er bare ubehageligt at være der. Og man skal huske, at alle de negative følelser, de jo smitter på et træningssetup og samarbejde med fører. Det er jo en fører, der påfører noget ubehag. Så vi får en hund, der er enten opgivende, og slet ikke vil samarbejde og udvise noget adfærd, fordi hun ved jo aldrig, hvornår den fører til godbid eller smerte. Og vi får også en hund, der bliver hjælpeløs på en måde. Og i den værste tilfælde, vi kan få en hund, der siger, ved du hvad, nu gider jeg ikke mere blive slået eller rykket, så udviser jeg lidt mere kraftig signal for, at nu skal du stoppe. Derfor, heldigvis, i de fleste træningspladser, og når vi træner hunden nu i 2025, vi bruger belønningsbaseret træning. Så vi belønner hunden for at gøre noget rigtigt. Og jeg skal nok komme ind på, hvad gør vi, når hun gør ikke det, vi beder om. Men det kommer vi. Men så bruger vi belønningsbaseret træning, fordi det er positivt. Det er dejligt. Hun vil gerne prøve sig frem, fordi det kan føre til leg med min før. Det kan føre til noget lækkert frikadelle, og det kan også føre til en aktivitet, jeg vil gerne her og nu. Så derfor vi bruger positiv belønning. Fordi belønning er ønsket adfærd fører til empowerment og initiativ. Det fører til en hund, der prøver sig frem og elsker at træne, elsker at samarbejde med os, og det er en hund, der frivilligt giver kontakt, en hund, der frivilligt deltager i hele træningssetup, og en hund, der vil os. Og det er jo det, Sanaya vil helst have. Så indlæringsteknik, også mig, dogtime. Så surprise, surprise, vi belønner den ønskede adfærd, så vi bruger positiv belønningsmetode. Hvordan vi gør det, det er ved hjælp af markørsignal eller klikker. I har sikkert hørt om klikkertræning. Og jeg skal nok komme ind meget mere omkring, hvad er markørsignal, men selve klikkertræning, det er bare et måde for os at kommunikere og for hunden, hvad er det, du er blevet belønnet for. Ja? Fejltræning, hvad gør vi her? Vi ignorerer. Eller starter forfra, eller bruger erstatningsadfærd. Så vi skælder ikke ud, vi slår ikke vores hund, vi bruger ikke nogen aversive metoder. Super vigtigt. Vi bruger shaping-teknik, det vil sige, når vi har et slutøvelse eller slutadfærd. For at indlære det, vi deler det hele øvelsen i mindre dele. Vi kan bruge hjælpemidler, targets, håndtargets, target sticks og andre tingene som platformer for eksempel også. Så vi gør det nemt og øger sværhedsgrad gradvis. Markørsignal, som jeg har lige nævnt, det behøver ikke at være den der fysisk klikker, som laver den der kliksignal. Den bruger jeg ikke, for jeg kan ikke have både godbidder og snor og klikker. Det duer jeg ikke, desværre. Nogle er meget gode til multitasking, det er nok ikke så meget lige i den her situation. Men man kan godt bruge ord. Man kan sige mundklik. Man kan sige yes. Man kan sige check. Jeg siger check. Det skal være et signal eller ord, der er rigtig kort, meget præcis og lyder hele tiden det samme. Grundet hvorfor bruger
man bruger klikker, den fysiske klikker, det er fordi, den lyder jo hele tiden det samme. Men når vi bruger ord, så vores stemme kan ændre sig afhængig af vores følelser og situationen, vi er. Så nogle gange, hvis man er super glad, kan man sige tik. Andre situationer, hvis man er sådan lidt mere måske ulykkelig, kan man sige tik. Så det er vigtigt, at hvis vi vælger et ord, vi prøver at forholde os til, at den lyder hele tiden sammen. Ja? Og så, det er jo bare tydelig kommunikation, det er ikke et gæt til konkurrencer, så vi sørger for at sætte vores hund op til succes, så undgår fejl, så heller kræve mindre i den bestemte adfærd, end at vores hund fejler. Så markørsignal. Her har jeg en lille video af min hund, hvor jeg beder ham at dutte på hånd, så bakke på et træstamme. Så den adfærd, jeg vil belønne ham for, og den kriterie, jeg har, 2 bagben på en træstamme. Når han rammer det, jeg markerer og belønner. Så hvad er markørsignal? Så markørsignal er den signal, jeg giver min hund, for at udføre et bestemt adfærd. Så jeg har besluttet mig, hvordan den slutadfærd skal se ud. Når hun udfører det, jeg belønner og markerer. I har sikkert hørt om klikkertræning. Det er jo præcis det samme. Grundet hvorfor det kaldes for en klikkertræning, det er fordi man har et fysisk klikker i hånden, der laver den der kliklyd. Man kan også bruge ordene, for eksempel mundklik. Det kan være ord, der er meget præcis og meget kort. Yes, check. Jeg selv siger check. Så når jeg siger check, lige dette øjeblikket, det er noget rigtigt, min hund har gjort, og derfor det, jeg belønner. Så derfor vores kriterier er helt afgørende. Eller det er helt afgørende, at vi har styr på vores kriterier og timing. Så lad os nu se. Vi vil gerne have, at jeres hund udfører sit. Så allerede her, I skal tænke, okay, hvordan den der sit ser ud. Den ser ud sådan. Alle 4 ben på jord. Min hund sidder lige og giver mig øjekontakt. Når de her 3 kriterier er udført, jeg markerer ved at sige check og belønner. Leverer belønning. Så det kan være legetøj, det kan være mad, det kan være adgang til at gå og snuse. Men i tilfælde, hvor hun sætter sig på alle 4, løfter lige poten og kigger på mig. Her vi kan ikke jo klikke for det, eller vi kan ikke markere den adfærd, fordi vi belønner ikke for at løfte poten. Så vi skal virkelig være ops på, hvornår vi klikker, og for hvad vi klikker. Det hele markørsignal, uanset om man vælger fysisk klikker, mundklik eller et ord, med tiden får selv et forstærkende værdi. Når vi har belønnet hun tilstrækkeligt mange gange i forbindelse med markørsignal, så hun i princippet venter for at høre det der, eller check, fordi han eller hun ved, okay, der kommer noget rigtig lækkert. Det giver os et redskab, som hjælper os faktisk også at udsætte belønning. Det vil så sige, at når jeg siger check, det betyder ikke, at godbid kommer her med det samme. Det kan godt være, at det tager først 5 sekunder, indtil jeg finder en godbid. At jeg går og henter fra bænk et legetøj og leger. Men hun forbliver i position. Så det der at bruge markørsignal hjælper også at arbejde med hun fra ret stort afstand i dirigeringsopgaver, fordi hun arbejder for at høre klik eller markør, i stedet for bare at få et belønning med det samme. Udover det, vi kan bruge vores belønning som fristelser, så for eksempel vi kan lægge et legetøj 5 meter væk fra hunden, og så arbejde her med stillingsskift. Så kun efter vi har givet vores markørsignal, hun ved, okay, nu kan jeg gå eller løbe og hente min legetøj. Så det hele formål med markørsignal er faktisk at fortælle hunden, nu er vi i gang. Al den adfærd, du giver mig, prøv dig frem,
Jeg skal nok se til, når du har ramt rigtigt, så kommer der noget rigtig, rigtig lækkert. Super. Power af belønning. Den kan styre intensitetsniveau. Så træner vi noget, hvor der er meget løb, og vi har brug for meget fart, kan vi bruge lege. Det, hvor vi vil gerne arbejde med mere kontrol, lidt mere fokus, bruger vi med. Så det som vores speeder, det er lege, bremse er med, kan man tænke på den måde. Det påvirker følelsesmæssigt. Det vil sige, at al belønning, alle de gode konsekvenser, den fører til de positive følelser, som igen bliver afsmittet på vores hele træningssetup. Det skal være sjovt og forudsigeligt, varierende, særligt når vi træner for eksempel indkald. For at have stærk indkald, det kræver, at vi kan belønne os varierende. Det vil så sige, at vi enten en gang leger, anden gang kaster nogle gode bidder, så det skal være altid sjov, og det her forudsigeligheds effekt er rigtig, rigtig stærk i træning. Fordi hun aldrig ved, hvad er det spændende, der venter. Så min fører lige pludselig bliver super ekstra spændende figur. Værdioverførelsen til markørsignal og selve signaler, det har jeg lige nævnt, at lige pludselig alle vores signaler, alle vores kommandoer, vi giver, bliver til et belønning af sig selv. Fordi hun har lært, okay, udviser jeg den her adfærd, så den fører til noget lækkert. Så når mor siger, sit eller kom, det er godt. Empowerment, hun styrer selv resultat i princippet. Så hun kan lige så godt tjekke ud og få lavet træningsbanen. Det kan jo sagtens ske, på grund af forskellige årsager. Men i selve træningssetup, vi tvinger ikke hun. Hun selv frivilligt skal vælge, at okay, ved du hvad, nu jeg vil gerne træne, nu er det sjovt. Og det fører til empowerment, og det fører til en hund, der har ret høj selvtillid, og ikke bange for at prøve sig frem i forskellige situationer, og en hund, der kan kapere faktisk de svære situationer nemmere, og en hund, der kan bounce back fra en dårlig oplevelse. Og den sidste, det har jeg allerede snakket om, det er den rigtige timing. Vi skal være hurtige og meget præcise, hvornår vi siger vores klik, check, markørsignal, at vi rammer lige netop det her adfærd, og ikke 60 sekunder før eller efter. En anden ting, som står her faktisk ikke på slide, der er noget i forhold til belønning, som nogle gange bliver brugt lidt manipulerende, og det er forstået på den måde, at lad os forestille os, at jeg har en hund, som er bange for børn, legende børn. Og jeg vil gerne få det her følelse væk. Det der jeg gør, vi kommer på et legeplads, der er masser af børn, min hund ryster og kan slet ikke være i kroppen, fordi det er for meget, det er frygteligt. Det jeg gør, jeg starter med at lokke min hund med godbidder, for det er jo belønning, det er jo lækkert, det er dejligt, og skubber min hund med mad frem i den her situation. Og det er jo ikke rigtigt, fordi vi manipulerer lige pludselig. Vi kan ikke fjerne følelser ved bruge mad at lege ved at presse hun i situationen. Et godt eksempel er, jeg er bange for edderkopper, og så der er nogen, der siger, ved du hvad, Gabi, du får kage. Jeg elsker kage, det er det bedste i hele verden, der kan ske for mig, det er bare for et stykke kage. Hvis du kommer i den her værelse med masser af edderkopper, du får kage. Jeg tror ikke, jeg gør det, for de følelse, den forsvinder ikke nogen sted, selvom jeg får en kage, jeg ved, at jeg får en kage. Men så bliver jeg skubbet ind i værelset, og jeg får kage, og der er masser af edderkopper. Hvad sker der med kage lige pludselig? Næste gang jeg ser kage, det bliver smittet.
Jeg får et følelse af ubehag ved at kigge på kage, fordi jeg blev presset ind i en situation, hvor jeg har ikke været forberedt. Det er det samme med hundene. Så bare en lille note, man skal være virkelig ops på, hvornår vi bruger belønninger med leg. Træning, setup, situation, fint, men når vi snart starter med et arbejde, eller hvor der er følelser involveret som frygt, vi skal passe på, og vi kan meget hurtigt forgifte det. Ja. 3 typer af belønninger. Så mad, ikke noget overraskelse. Leg, så vores bremser og speeder. Og den tredje del, en rigtig vigtig belønningstype, som er, vi snakker ikke nok om det, og vi kommer til at træne på træningsbanen rigtig meget med den tredje type belønning. Og det er, at vi giver en tilladelse for vores hund at gøre noget, for at udføre noget. Jeg tror, jeg giver jer flere eksempler, så det giver mening, hvad jeg mener med det. Kom ud af bilen. Kan du forholde dig i ro, når jeg åbner bagagerum? Så får du et release-signal, for eksempel værsgo eller gå, at hoppe ud af bilen. Men når jeg åbner bagage, og du sidder og ryster og vil gerne mase ud, jamen så jeg lukker. Så for det største værdi i den nuværende, at den faktisk situation er, at hunden kan få lov at hoppe ud. Det er det mest sandsynlige adfærd, og mest belønnende adfærd for hunden her og nu. Men for at få adgang til det, vi beder hunden at blive ro. Så vi belønner hunden med noget, de vil gerne her og nu, med at bede dem at udvise noget, der er lidt mere usandsynligt, at de gider. Det næste eksempel, og det er sikkert nok mange af jer måske allerede i forvejen gør, med det der med at give mad. Så kan du sidde og afvente, at jeg sætter din madskål på gulv, så får du release-signal, go eller værsgo for at spise det. Så hun igen skal udvise en adfærd for at få adgang til adfærd. Det er en kæmpe power i det hele, den der setup. Der er ikke noget andet, der er ikke noget leg, der er ikke noget mad involveret. Vi bare belønner adfærd med en adfærd. Den er så brugbar i mange forskellige situationer, blandt andet når vi går tur med vores hunde. Vi skal træne gå pænt i snor, men gå pænt i snor er en helt meget kompliceret generelt et færdighed, men vi kan jo belønne hunden for at gå og snuse for dig selv, og passe dig selv, og tisse, og alt hvad du vil, ved at bede at gå pænt ved siden af mig fra punkt A til punkt B. Ja, kan du gøre det, så får du værsgo, gå og snus, så får du adgang til det, du vil her nu. Så det er meget kort forklaring af den tredje type belønning, som er rigtig værdifuld. Det kan være også indtil sidste eksempel, det lover jeg. Men har en hund, der elsker at bade, så vi nærmer os sø. Kan du sidde? Så jeg beder hun at sidde, sætter sig, afventer roligt. Jeg tager snor af og siger, go, værsgo. Så hun får lov til at løbe og bade. Det der er det mest spændende og værdifulde i det, hun lærer, at det er os, der holder adgang til en aktivitet. Det er derfor vores værdi i sig selv stiger. Yes. Det er ligesom vi holder en nøgle til noget meget spændende. Så meget mere teenager-orienterede slides. Så træning med en teenager, udfordringer. Jamen, det bliver jo nemt distraheret, som jeg sagde i starten. Der sker masser i deres hoved og kroppen og hormoner og you name it. Miljø er det mest spændende i hele verden. Glemmer indlærte ting. Så ret ofte man hører, okay, hvad du ved, at han var en valp, han kunne alt, han kom, da jeg kaldte hver gang. Nu han er 1 år, og han er fuldstændig ligeglad med mig. Ja, det er en del af at være en teenager. Lav koncentrationsevne. Ja, de kan nogle gange kun udføre 2-3 gentagelser af det samme øvelse, og det er slut færdigt, så de tjekker ud. Det skal man også være forberedt. Hormoner påvirker dens kognitive evner, som jeg har lige nævnt.
mere intense reaktioner på miljøændringer. Det har jeg snakket igennem hele præsentationen nu, at de lige pludselig kan starte at reagere på et stimulus, som de var fuldstændig ligeglade med i går. Og selvfølgelig har jeg fokus på alt andet end ejeren. Men har vi nogle løsninger? Det har vi sikkert. Vi ignorerer ikke. Det vil så sige, at en situation, hvor det er svært for vores hunde, nu har jeg snakket, det er der, hvor vi vejleder dem. Og vi ignorerer bare ikke. De kan ikke løse det selv. Vi bliver nødt til at være meget opmærksom på vores teenagers. Og den næste redskab, vi har, det er en management, særlig miljø. Så husk, afstand er jeres ven. Kan I mærke, at I har en hund i snor lige nu, som er rigtig spændt i kroppen, fordi han kan se en anden hund derovre? Jamen så prøv at skabe afstand. Det vigtigste er, at hun ikke får lov til at øve sig i den adfærd, vi mener er udfordrende. Ja? Så vær på forkant, vær en vejleder. Det kan være, at hvis min hund er bange for cykler, som helt vildt bange, men så jeg vil undgå at løfte lige nu ham virkelig tidligt om morgen, klokken 8, hvor der er mange cyklister, for eksempel. Planlæg. Husk at opfylde alle de basale behov. Det er jo alt fra mad og ro, god og mange sovetimer. Invester tid i mental aktivering. Så hvis det er regnvejrsdag, jamen I behøver jo ikke at gå de der 6 km en tur. I kan sagtens gå en hurtig tur, og så derhjemme lave nogle træningsøvelser for mental aktivering. I skal sænke jeres krav og forventninger. Så for at sætte vores hund til succes og undgå konflikter i hverdagen, så beder vi dem om færre og nemmere ting. For gentagelser. Hviletid, det har jeg allerede sagt. Hold pauser. Og husk det alt afgørende at investere i relation. I skal være i deres sikre sted. Vær konsistent, tålmodig og støttende. Fordi teenagealder, ligesom med velbæralder, den går over. Så, uønsket adfærd. Kan vi altid ignorere? Det kan vi ikke. Vel, ikke alle situationer. Men det, hvad vi kan gøre, vi kan lære vores hund, at i stedet for at gø, når de hører, at der er nogen, der banker på døre, vi kan lære dem at gå i kur og afvente roligt. Ellers, vi kan afspærre gang, når gæster kommer ind, så hun kan ikke komme og hoppe op. Så det er management-del. Så der er nogle ting, vi kan ignorere, men nogle ting, vi kan ikke. En rigtig god eksempel, jeg vil gerne give jer. Forestil jer, I skal ringe til pizzamand og bestille en pizza. Og I siger, prøv lige at høre, jeg vil ikke have pizza med ananas på. Så pizzamand spørger, vil du have ost på? Nej, det vil jeg heller ikke have. Vil du have noget skinke på? Ja, det er fint nok. Så vi bruger rigtig lang tid at forklare alle de ting, vi ikke vil have. Men hvis vi ringer og siger, prøv lige at høre, jeg vil gerne have bare pizza med ketchup og skinke. Det er det. Slut færdig. Så dette at træne vores hund at udvise en alternativ adfærd i et bestemt og svær situation, kan løse rigtig mange ting. For eksempel min hund, i stedet for at han stiger på børn, han kan ikke lide børn, voilà. Og jeg kan se, at der er et barn, der bevæger sig mod os. Jeg beder ham at lave en snudedut, fastholde snudetarget og smage. I stedet for, at han kan starte gø, eller hvad han vil finde på, når barnet løber forbi. Så i stedet for, at han viser det her, jeg afventer barnet videre, jeg belønner ham super godt videre. Så man kan løse også på den måde. Den gyldne regel. Nu jeg kommer til et ret stort emne om frivillig kontakt. En rigtig dygtig og verdenskendt faktisk
træner, Ken Ramirez, siger, at alt det her højt niveau, eller højplans træning, for eksempel alle de konkurrencehunde, man ser, når de løber agility, det er nogle hunde, der har lavet det for udarbejde. Deres basics, de grundlæggende færdigheder, er blevet trænet rigtig, rigtig godt. I min verden, frivillig kontakt er den allervigtigste færdighed, man kan træne sin hund. Har vi en frivillig kontakt, så har vi en hund, der selv søger vores kontakt, kan vi allerede træne. Vi kan allerede løse mange svære situationer. Det er en hund, der tjekker ind selv på gårdturen. Så lad mig lige vise, hvad er målet med frivillig kontakt. Så her på klippet, I ser min hund, han går uden snor. Det er ikke så ofte, han går uden snor forresten. Men her er vi i skov. Kig også på kropssprog. Han går stille og roligt, og så lige pludselig til på den højre side, jeg ved ikke, hvad det er for noget færd, han har fået, men der er noget, der lige pludselig blev meget, meget spændende. Og i stedet for, at han løber mod den spændende stimulus, der er nede ad bakken, han tjekker ind med mig. Det er det, vi vil. Så. Kom. Så kan I se, han går stille og roligt. Til sidst, halen kom lidt mere op, og så hele kroppen orienterer sig meget mere flere gange til højre. Men det han vælger at stoppe op. Jeg sagde ikke noget jo. Han vælger at stoppe op, kig på mig. Nå, hvad skal vi? Der er noget spændende derovre, mor. Så vælger jeg bare at kalde ham, og undervejs han stadig kigger ind den retning, der er meget spændende. Og det er her, hvor kontakten er blevet, der er ikke noget overtræning, men den blev bare trænet konstant. Det er kontakt, fordi jeg vil gerne have en hund, som i de svære og usikre situationer, i stedet for at træffe selv en beslutning, bare lige tjekker ind med mig, hvad er det vi skal, så vi er i samarbejde. Og det er netop det, vi kommer til at træne rigtig meget på træningspladsen, det er alt det med kontakt. Alt hvordan vi læser vores hund. Alt det, at de lærer det der væk fra os, men hjem til os frivilligt. Ja. Så her ændring i miljø setup blev et signal til at kigge på mig. En af tingene, som vi måske ikke tænker over, at vi træner i dagligdag selv, når vi ikke træner, når vi ikke på træningssetup. Og for at virkelig indlært de gode adfærd, de adfærd, vi godkender, vi vil gerne have mere af, vi skal også huske at belønne undervejs, når vi ikke træner rigtigt. Så belønning er den frivillige tilbud adfærd, ikke træningssetup. Stadig forstærker den her adfærd, så den kan gentages i fremtiden. Så for eksempel de hunde, der har det ret svært ved at falde i ro i løbet af dagen. Kan vi fange de øjeblikket i løbet af dagen, hvor de er i ro, kan vi belønne for det, så de skal nok øve sig mere at være i ro. Ja? Fordi al den der høje belønningsrate for en adfærd fører til en stærk belønningshistorik. Så husk igen, adfærd som blev belønnet eller fører til de gode konsekvenser, hun vil udføre og udvise endnu mere. Og det er derfor nogle gange, det er så svært at komme af med den uønskede adfærd. Har hun prøvet at stjæle fra bord en gang, de skal nok prøve sig frem, fordi det kan betale sig. Så vi vender lidt situationen om, nu det er os, der giver belønning for den adfærd, vi vil have. Og vi bygger en god relation, så vi undgår konflikter til dagligdag. Og så der er noget, der siger, let the clicker do the talking. Så det er jo vores køresignal, der fortæller hun, prøv at høre, det der du gør nu, er helt fremragende. Gør det ofte. Eksempler kan være,
For eksempel det der spontan øjekontakt, når de orienterer sig mod os, bare et drej med hovedet mod os, når vi går en tur i snor, kan orientere sig på et tidspunkt mod os, uden at vi har bedt dem om det. Det er super vigtigt, at i de her setup, vi giver et signal. Det er hunden, der vælger at gøre det, og vi belønner. Okay, har du lige kigget på mig? Belønning. Super, ved du hvad, vi går videre. 4 poter på jorden. Der er en person, der nærmer sig mod os. Du har ikke hoppet op nu. Ved du hvad? Sindssygt flot. Beløn. Den der med ro, hvor hun ligger i sin kursengbord. Ej, hvor det er lækkert. Du gør det. Jeg går stille og roligt. Dumper en god bid. Går videre. At hun kan forholde sig i miljø med rolig kropssprog. Okay, i nogle situationer, når afstand er stort nok, Max, min hund, kan stå og bare kigge på et barn, uden at udvise sådan et kraftig adfærd. Den belønner jeg for, fordi jeg vil gerne have mere af det der rolige kropssprog. Nu han har lært, at han ser et barn, som faktisk bare kigger på mig, hvor er min belønning. Det er fint. Det fungerer. De sidder stille, for eksempel når jeg åbner bagagerum, belønner for det. Smilen og snor, der er ikke noget træk, den belønner jeg for det. Igen, jeg siger ikke noget til min hund, jeg belønner bare i det øjeblikket, jeg er tilfreds med adfærd. Og ignorering er et bestemt. Der var en kat, der løb forbi, min hund kiggede bare. Ved du hvad, det gider jeg ikke at løbe efter. Jeg belønner for det, du har truffet den rigtige beslutning. Så i løbet af dagen, det er rigtig mange øjeblikke, vi kan belønne vores hund og få trænet den adfærd, vi synes om. Så hvad gør vi med fejlig træning? Vi tager det som et information, og vi tænker, okay, er der nogle ting, jeg skal lige ændre i min træningsplan, så det bliver nemmere? Og aldrig prøv at sammenligne jer og jeres hund med de andre kursister. Træningsplads er træning og rum for dig og din hund. Det er det, man fokuserer på. Man fokuserer på den hund, man har her og nu og i dag. Hunde har også dårlige og gode dage. Det skal man huske. Og grundet det, vi skal også huske at tilpasse vores hele træningssetup og kriterier og timing. Så vi kan sætte ham eller hende op til succes ved at sænke kriterier, fordi måske hun har en dårlig dag. Okay. Vi står der på træningsplads og husker også at trække vejret, fordi som sagt, nogle dage er bedre end andre. Og vi tager som et udgangspunkt der, hvor vi er nu. Fordi vi kan altid justere i træningsplanen. Vi kan altid justere i vores kriterier. Og det er jo fint nok i det, vi tager et skridt tilbage. Men så måske vi kan rykke os meget hurtigt i morgen frem i øvelsen. Godt. Den næste og sidste del af præsentation er lidt mere, det handler meget mere om struktur i træning, eller træningsstruktur generelt, når vi er landet på træningsbaner. Og det kan være, at man er på en holdtræning, eller man træner selv. Kan I huske, jeg tror, jeg har sendt også et værktøjs-PDF til jer i forhold til det, de steps, eller hvis I ikke har gjort, så gør det. Men vi starter med at fortælle til vores hund, nu lander vi på træningsplan, hvad kommer til at ske? Vi starter med træning. Så jeg beder om samarbejde. Så jeg har et tydeligt signal, som siger, okay, er du klar? Nu vi skal arbejde. Så min hund ved, okay, nu vi skal træne. Så det er et opstartssignal på hele træningspas, som kan være, er du klar? Min hund kigger på mig, jeg belønner, super, vi starter. Undervejs mellem øvelser, man skal huske at holde pauser, og særligt med teenagehunde, de har behov for at koble fra alt det her trænings- og øvelser og puha, fordi det er svært, det er krævende, så de kan også bearbejde al den nye læring, der er lige sket. Og nu der står også noget med valpe, men også med teenagehunde faktisk, de har en begrænset kapacitet, og har nemmere ved at bearbejde nye viden, når de får pauser. Det kan være 2 typer pauser. Det er en statisk eller passiv, og dynamisk aktiv. Så statisk eller passiv, det er ro på tæppe, hvor de simpelthen ligger der, hviler sig og kan observere, at andre træner, men de er nu på pause.
De skal ikke forholde sig til noget som helst. Og aktiv pause kan være, at de får lov til at gå lige en tur, lidt snuse, koble fra, snuse nogle godbidder, måske dumper. Og så ligesom vi har et signal til at starte på hele træningssession, vi også fortæller vores hund, at nu det er slut ved et signal, så det er okay til at tjekke ud. Fordi det værste, der sker, er, at når folk ikke fortæller hunden, nu er vi færdige med samarbejde, og nu skal vi ikke træne, så vi har en hund, der er helt opspændt og venter, og hvad skal der ske? De skal ved, at nu er det start, nu er det slut. Nu kan du godt gå, tjekke ud og passe dig selv. Så det skal vi også kigge. Et hurtigt træningspas og mig, hvordan jeg bygger træningssessioner. Det er jo selvfølgelig ro under pauser. Det går jeg lige om lidt det næste slide, hvad jeg mener med det, og det handler lidt mere om min og jeres kommunikation under pauser. Opvarmning. Det vil altid starte med, at I lander på banen, I giver startsignal, er du klar? Og vi starter med opvarmning med nogle kontaktøvelser, og så går vi videre med programmet. Jeg blander altid ind i træningssession lav og høj intensitetsøvelser, så det er det samme, og det er det samme krav hele vejen rundt på en hel time. Jeg prioriterer ekstremt meget, at I har så god afstand mellem hinanden som muligt. Vi skal også huske, det er en teenagehunde, vi har noget at gøre. Det har i forvejen, der svært. Og flettetræning. Og det betyder, at en træningspas vil bestå af nogle færdigheder, I allerede kender, og nogle nye færdigheder, I skal lære. Så det bliver ikke bare hårdt på, fordi det alt er nyt, og det er heller ikke for nemt. Så det er bare at give jer de stikord, hvordan jeg planlægger træning. Så det her med ro, fokus, bubble. Ro under pauser, fordi vi snakker sammen, eller jeg forklarer en øvelse. Så når jeg står og forklarer en øvelse, det næste øvelse, hvad der skal ske, I sætter jeres hunde på pauser. I vælger selv, om det er aktiv eller passiv pause. Jeg plejer normalt at sige, at det skal være altid passiv på at tabe, men der er nogle hunde, der kobler bedre fra, og kan lige reloade bedre, når de får lov til at snuse, i stedet for bare at ligge stille, fordi det er for svært. Men det tager vi individuelt. Når I laver en øvelse, og det er jo fuld fokus af jer, på den her samarbejde, I er i gang nu med jeres hund, så selvom jeg kommer hen til jer at kigge, fordi når I er i gang med øvelse, jeg går rundt og giver feedback, så når jeg er hos jer, står der og kigger, I ignorerer mig. Jeg kigger bare, den her øvelse I er i gang, og så siger jeg, okay, pause, så I dumper nogle godbidder på græs, så hun kan koble fra. Nu er der ikke noget samarbejde her, men nu vi snakker sammen. Okay, hvad har jeg set? Hvor kan I gå videre med den her øvelse? Hvor er I hen? Hvad er det, der driller? Og så videre. Så prioritet 1 er, at når I ikke samarbejder med jeres hund, I ikke samarbejder med jeres hund, uanset om det er mig, der kommer, eller om der er nogen andre. Det er fuldstændig lige meget. Det skal nok sige, når I skal sætte hunden på pause, så vi kan lige snakke sammen. Ja? Super. Så, næste sidste slide. Vær rolig. Når vi lander på træningsbanen første gang, lad os nyde processen. Det er det allervigtigste. Nyd samarbejde med jeres hund. Det er det, der er sjovt, fordi træning skal være sjovt. Og der er ikke noget, der er skrevet i sten. Og jeg er så villig og vil meget gerne tilpasse til hver eneste gang, og til jeres hund, og den dag I har her og nu, bare I siger det til mig. Ja, fordi vi skal være realistiske omkring vores forventninger, hvor meget vi kan nå, og hvor meget vi kan rykke os, hvor meget I kan rykke jer. Det kommer jo også meget an på, hvor meget I træner i løbet af ugen, ikke træner, om der er noget helbredsmæssige ting, man skal være ops på. Og når vi er på træningsbanen, vi fokuserer virkelig på billedet her og nu. Vi kigger på en hund, hvordan han har det her og nu. Er det for svært i dag? Jamen, ved du hvad? Så lærer vi noget helt basic. Men så oplevede hun, at selvom jeg er i træningssetup, og jeg har det bare skidt, det kan stadig ikke være sjovt. Så vi tager det
i rigtig roligt tempo og fejre alle successer. Det er det vigtigste. Fordi fremskridt tager tid. I nogle øvelser, der går meget hurtigt, i nogle øvelser, der går langsommere. Og så den sidste, ingen lege og hilsen kun ved accept. Vigtigt for mig at sige, særligt med unge hunde, I skal ikke lege på træningsplads. Heller ikke på vej ud eller ind. Der er flere årsager, men en af årsagerne er, at hvis I giver lov til jeres hund at lege med hinanden, og ja, I skaber en forventningsstress. Det vil så sige, at hun nu har oplevet, at når jeg er på træningsbanen, jeg kan bare trække snor mod en anden hund, og så få lov til at lege. Og det vil ikke have. De skal ikke øve sig i den her adfærd, fordi det er jo ikke rigtig sund adfærd. Og når de er teenagehunde igen, man ved jo aldrig, hvordan de reagerer mod hinanden, på grund af alle de hormoner og kønsmodighed osv. osv. Så det skal vi huske. Så hjemmearbejde. Markørsignal, det skal I tænke over, hvis måske I har det allerede, måske ikke har det, men hvad er jeres markørsignal vil være? Er det en klikker? Er det en checkord? Er det yes? Er det OK? Er det mundklik? Det bestemmer I helt selv. Og øve jer, før I kommer, hvis I har ikke det endnu. Og den måde, at I kan øve det på, er, at I siger, lad os sige klik eller check, og giver en god bøde. Check, god bøde. Og så måske hver dag 5 gentagelser sådan. Så hun forstår, okay, når jeg hører det her lyd eller ord, der kommer noget lækkert. Det er det eneste, I skal lige nu. Ja. Gør jeg klar med forskellige belønninger. Tænk over, fordi I ville have brug for både legetøj og noget lækkert mad. Og den sidste, hvis I har ikke gjort det endnu på min hjemmeside, kig på den praktiske information vedrørende hele træning og træningspladsen. Og I får også meget mere detaljeret beskrivelse i informations-e-mail, jeg sender. Ja, men tak, der står tak for i aften, men tak for nu. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig, rigtig meget at se jer på træningsbanen lige om lidt. Ha' det godt.